en sømand drog ud på en rejse så lang. Noget af det allersmukkeste, synes jeg, er, at de her sange er så nemme at spille. Altså, de er tilgængelige for folket. Altså, det er jo meget, en meget ydmyg ting at prøve at synge Kim Larsen, fordi at han bare er en af Danmarks, hvis ikke Danmarks, mest elskede kunstner. Jeg er lidt spændt, fordi jeg ikke har prøvet det før. Og så, men så glæder jeg mig også til det. Sådan, ja. Det er selvfølgelig demoen. Vrøvle demoen. Det er kvinde min. Den hænger så fuldstændig sammen, så man kan faktisk høre, at den er skrevet altså, lige ud. Der er simpelthen, den er kommet. Og Larsen, han sætter sig ned og laver en fuldstændig harmonisk, beautiful, ligesom Mozart-komposition, du mener, som bare... Du tænker, når man spiller den, så kan man mærke det. Hold kæft, hvor er det fedt, det er. Men den er fuldstændig genial, ikke? Han var slet ikke fokuseret på det der med kroner og ører, platinplader og prestige. Han nægter at blive optaget i en blå bog, og var det ikke noget, han skulle til møde med dronningen, og det gider han ikke. Men mindre de selvfølgelig kan blive enige om at ryge en smøg, selvfølgelig ikke. Det skal ned på jorden og være Christian Savner-agtigt, det er helt, ikke? Så du kan nok se, at han har fanget det dilemma, at han godt vil slå igennem, og hvad der medfølger det, og samtidig med, at han også vil have, at det hele skal have en form for jordforbindelse, hvilket er svært at opretholde, når det bliver så stort, som det blev der, ikke? Så er det svært at beholde jordforbindelsen, fordi det stikker så meget af. For det var jo ikke bare noget med, at han fik succes, ligesom alle mulige andre. Han fik mega succes. Det gik amok, det der. Kan du se? Ja, her kan du se ham. Det er altså lidt sjovt. Det første G, det er Kim. Sådan så han nærmest ud, da jeg mødte ham der. I starten synes jeg, han var håbløs, ikke? Altså, han kan lide Elvis Presley, mand, ikke? Ej, det var dog, ikke? Altså. Og så var det, vi var til skolebal. Og der var jo kun 3 drenge i vores klasse, så der var ikke så meget at tage af der, vel? Og Kim var... skide god til at danse, det må jeg sige. Han var rigtig god til at danse, sådan noget jive jitterbug-agtigt noget der, ikke? Og så ville han absolut følge mig hjem. Og så var det, vi var lidt småsultne, og så kom vi forbi sådan en bagerforretning, og dengang, der havde de sådan nogle automater, man kunne putte 50 øre i, eller sådan noget, og så trække 3 stykker wienerbrød, eller hvad fanden det var. Og det gjorde vi. Og så stod vi der og småkyssede lidt og spiste wienerbrød. Og så tog han resten, og så kastede han det op i luften over skulderen, så sagde han, det er til ulandene, Marianne, ikke? Og så var jeg ikke, så jeg synes bare, det var så morsomt, fordi det var helt på tværs af, hvad alle mulige andre ville have sagt i den situation, eller sagt om ulandene, ikke? Og så grinte jeg bare til meget det, jeg synes, han var sgu da skæg, han var sgu da spændende, ikke? Og så ved jeg ikke, ja, så begyndte vi at komme sammen der, og forelsker os i hinanden rigtigt. Ja. Vi drømte om at rejse rundt, og Kim kunne spille, og jeg kunne gå rundt med en lille tamburin og samle penge ind og sådan noget der, ikke? Og vi drømte bare om at leve, altså sjovt. Kim Larsen bliver født i 1945 og vokser op på Nørrebro. Og hvis man skal beskrive hans barndom til ham, så var det, at det var fattigt. Altså, det var først og fremmest det, der kendetegnede den lille familie, som udover Kim også var hans storebror Tore og hans mor. Kims mor var jo alene med de 2 drenge.
og boede i en toværelseslejlighed på Mågevej. Og Kims mor, hun, da jeg mødte den, der var hun skolelærer i Lyngby. Hans mor kalder selv forholdet til sin ægtemand for et dumt kapitel i deres liv. Og han forsvinder meget tidligt ud, men altså, det er noget med ikke at være særlig sød ved de to børn. Og tror jeg også, kan man ligesom fornemme, at det er derfor, at hun lader sig skille fra faren der. Altså, han var også lærer. Jeg tror, Kim fortalte, at han havde sidste gang, han så ham, det var vist, da han gik i første eller anden klasse. Der kom faren ind og var vikar. Og så var han stadigvæk så lille og blød i det, Kim, så han rakte hånden op og sagde, hej far, og så blev han sendt uden for døren. Det var, hvad jeg hørte om den far, stort set, altså, ikke? Ja. Og der er han på Askov. Der spillede han jo Vindsel i En skæd sommernatsdrøm. Og det var han rigtig glad for. Og der var en, der hed Ole, som spillede meget Frank Jæger-sangen nemlig, og det blev han meget vild med også. Bedstefar, tag dine tænder på, søbe madens trin. Han sagde selv, da han kom på Askov Højskole, at her følte han første gang, han kunne trække vejret. Dem, som kan huske ham, de kan huske, at han altid sad med den der skide guitar i skødet, og han kunne ikke ret meget mere end tre akkorder, men alligevel kunne han samle folk rundt omkring sig. Der var også sådan en revival med den der mand og gitaren. Altså det der med at sætte sig ned og bare spille, og det behøves ikke at være skønt. Altså det måtte godt være med et personligt udtryk. Og det er jo noget af det, som kendetegner den tidlige Kim Larsen. Det var jo, at man sådan, det fik sådan et tydeligt særpræg. Og det var blandt andet Bob Dylan, men også Joan Baez, som også fik sådan en revival der. Altså hele den der folk-tradition. Og han er meget tydeligt inspireret af begge. Og så fik vi en toværelseslejlighed i anden baggård i Dronningens Gade. Det var fantastisk, og Christianshavn, og det var sket lige over for Kofods skole. Ikke? Og det var så der, han mødte Willy selvfølgelig. Willy boede der. Og så var Frans var jo Willys barndomsven, så han kom jo med den vej rundt. Ikke? Og så dengang havde de jo Bjørn Ulebjerg som trommeslager. Og de havde jo vilde drømme, altså. De skulle Europa hele verden, ikke? De skulle være Beatles nummer to, ikke? Jeg tror, de kunne se alle fire, at det her, det kan bare blive til noget helt fantastisk, ikke? Som både er bedre end Frans og en Willy og en Kim, ikke? Og der var sådan et helt miljø omkring Sofiegården. Det hele var meget frit, og de lignede hinanden, og man holdt fester, og man drak, og man spillede musik, og de passede bare rigtig godt ind i hele det der miljø. Christianshavn, det er en landsby, ikke? Det er en landsby, der ligger lige midt i København. Det er det, der er skønt ved den. Altså, at de fleste mennesker kender hinanden, ikke? På Christianshavn er der en tradition for, at folk bærer over med hinanden, ikke? Man accepterer meget hinandens fejl, ikke? Altså, der er Kofod og skole, ikke? Der har man jo set spritterne i årevis, ikke? Og efterhånden, så forstår man, at det er en side af mennesket. Ikke? Det er også en side af en selv. Kim Larsen har jo aldrig nogensinde været sådan en, der snoppet op af, eller var det bedre borgerskab. Altså, han identificerer sig med de fattige. Det er vigtigt for hans sociale profil at have den der varme over for subsistensløse eller skæve eksistenser. Og det er også noget af dem, som befolker hans tekstuniverset. Ja, altså dengang jeg lærte ham at kende, det var, da Gasolin kom ud på et pladeselskab, jeg arbejdede med. En dag kommer der nogle meget, meget langhårede, jeg var selv langhårede, men de var ekstremt langhårede, ind ad døren og braser lige igennem ind på bossens kontor. Og de råber så, vi har en guldand, vi har en guldand. Og det var så Gasolin. Da jeg fik Pelle, der tror jeg virkelig, jeg fik sådan et enormt redebyggebehov. Jeg ville meget gerne have haft, at Kim kun spillede for sjov. Og at det var ham og mig og Pelle, det hele skulle handle om. Og i stedet for, så måtte jeg jo altså se, at jeg sad der i den yderste afkrog, ikke? Og at det var Gasolin, det handlede om, ikke?
havde altid sådan set været ret enige om, hvad vi ville og sådan noget der. Ikke? Men lige der, der kiksede den ærligt talt lidt, ikke? Fordi der havde jeg virkelig lyst til, at det skulle handle om ham og mig og Pelle. Ja. Og det gjorde det jo ikke. Altså, overhovedet. Vel, fordi det andet var jo så spændende, og det sugede jo fandme alt deres vågne tid, ikke? På en sommerdag og i silende regn, lister en præst med sin dej. Og jeg var ikke parat til at være på den måde bagland. Så blev vi skilt, ja. Eller han flyttede jo først, og så blev man skilt bagefter, hvordan det nu var. This is my life. This is my time. Just show me the light and I go there. Hvilke forandringer medførte det så i sådan dit privatliv, at du pludselig var professionel? Jeg blev skilt. Derfra der er det virkelig musikken, og det har det været lige siden. Altså, selvom han har været familiefar i andre konstellationer, jamen, så er det musikken det vigtigste for, at Kim Larsen overhovedet kan fungere. Og det valg træffer han jo enormt konsekvent og enormt tidligt. Så ikke nogen er i tvivl. Der hvor de allerstærkest, der er de ubetinget de største på den danske musikscene og rockscene. Så må jeg også. Nå, jeg har jo en her, så det kan jo sgu være det samme. Så, jeg har jo en vidunderlig pæve mynte til her. Else synes i hvert fald er helt farvet. Det er som regel Kim, der kommer med sangene, ikke? Altså næsten altid Kim. Og der kommer så med nogen, som Frans synes var, hvis din far giver dig lov, og Nana med den røde mund osv., han synes, det var under Gasolins standard. Hver eneste gang Kim Larsen kommer med nogle af de her danske tekster og danske sange, som han har samlet op et eller andet sted fra, helt tilbage fra sin barndom, så bliver det altid afvist af de andre gasser og siger, nej, det må du sgu gemme til din soloplade engang, Kim. Og driller ham lidt, men det går ham simpelthen for meget på. Og den der frustration ophober sig over tid. Og jeg var nede og hørte dem øve med Gasolin, og så ser jeg jo, at de behandler Larsen altså simpelthen dårligt. De taler ned til ham hele tiden. Han må ikke noget, og han bliver hele tiden kritiseret og så videre. Og så jeg kan jo ikke holde sig noget ved, så tænker jeg, hvad fanden vil de røvhuller sig ind? Så vi er alle sammen nogle og lige hissige og lige stærke på en eller anden måde. Ikke? Og du er en af de få, der ligesom har tit kommet med en helt færdig ting og sagt her. Ikke? Og enten så spiller vi den, eller også så bliver jeg sur. Ikke? Mm. Men hvis du vil være fire mennesker sammen, ikke, hvor alle fire, så bliver du sgu også nødt til at finde dig i, at der er en fireenighed her, der lige skal køre. Jo, nemlig okay, yes. Han måtte bare ikke spille guitar. Han ville spille guitar, det måtte han så ikke. Jeg tror det, ja. Vi skulle spille lavere, før, det var lidt derovre. Og så på vejen hjem fra sådan en øver, så sagde jeg til Larsen, ved du hvad? Altså, de skal sgu da ikke bestemme, om du skal spille guitar, eller hvad fanden du skal. Så jeg sagde til Larsen, hvorfor laver vi ikke bare vores egen øvegruppe, du ved, og sådan, så kan vi sgu da spille, hvad fanden vi har lyst til, du ved. Det rager da ikke dem. Og så lavede vi så vores frihedsorkester, ikke? Og vi kunne gøre, hvad vi havde lyst til. Jeg gjorde det, jeg lærte ham jo alt mit fingerspil og alle de der teknikker, som jeg kunne. Vi boede sammen et stykke tid, hvor jeg havde lejlighed til at sidde med ham hver dag. Det er jo de der forskellige teknikker, man har jo. Kim Larsen får ligesom en, der siger, det er sgu fair nok. Altså, du har de her sanger, dem skal du sgu blive ved med at forfølge. Det er den engelske picking-stil, og så er der den der. De Møller hjælper Kim Larsen med at få dem ud, simpelthen, ikke? Og er måske sådan en fødselshjælper, og hjælper med at få leveret de her
viser og alle de her sådan lidt naive sange, som ikke hører hjemme i Gasolin. Det er også den, der kører i. Nu går den bare lidt anderledes. Ja. Den endeløse eftermiddag med grå skyer, der vælter omkring med havet langt borte. København ligner alle andre byer, hvor tiden er inde, og ingen forstår det. Ah, Jensen, Jensen, kom og se. Så det var en vidunderlig tid. Så løb vi op på volden hver morgen, tog en tur rundt om volden. Så gik vi ned i Kofods skole og tog os et bad, og så fandt vi et par friske sokker dernede, og så drønede vi hjem og spillede videre. Købte et par boller på vejen og lavede en kop te. Så han gik faktisk ud og fandt et andet band. Og det var jeg jo ikke så lykkelig for. Og så tænkte jeg, at jeg må gøre noget. Så gjorde jeg det, at jeg fik færdigt dem alle sammen, og sagde, at det må kunne lade sig gøre at lave begge dele. Så sagde jeg, bliv nu i Gasolin og lave en soloplade. Det var de alle sammen tilfredse med. Og jeg tror ikke, Gasolin havde regnet med, at det blev nogen særlig succes. Værsgo, det er jo helt klart første gang, solisten ligesom træder frem. Når det drejer sig om den her plade her, ikke, så kan jeg læse lidt tjalt, der står her. Ikke? For eksempel... Lind Carsten, værsgo, CBS, viser danskårgruppen Gasolin sanger i mangfoldige roller som førsteelsker, lommefilosof, romantiker og naturalist. En charmerende jordbundenhed, der balancerer provokerende på grænsen til det infantile, gør Lind Carsten til dagens mand i Skysovs. Kan der siges mere? Tag den lidt med ro, et minut eller to. Er du blevet solist, Kim, nu hvor du har lavet den der plade? Nej, det har jeg slet ikke lyst til. Men altså, de der numre, der er på den plade, det var sådan noget... Det var sådan noget, vi ikke rigtig kunne bruge i bandet, ikke? Værsgo, det er jo 17 sange indspillet på 2 uger, og upoleret, og en masse bøffer undervejs, og det kan man høre, og det er lige Kim Larsens ånd. Venner, når jeg dør, så tag min aske og put den i en top-top-flaske. Han er jo sådan en skole, som stammer helt fra højskolerne med Grundtvig og hvem fanden det var. Det er der, han kommer fra. Men det er sådan en klassisk spillemandsfigur. Altså en spillemand, som er den her, som stjæler med arme og ben af det, han har hørt. Altså melodier og sange, som man godt kan lide. Gør det til sin egen og spreder så musikken videre til folk. Det er i høj grad Kim Larsens musikalske projekt. Og det starter der med den der Vasco-plade i 1973. Jeg kan høre flyver i natten. Er det fjende eller ven? Kære Susan med de himmelblå, tillykke. Måske jeg bliver en smule sentimental. Nå, men tillykke. Hvis din far giver dig lov, tager du så... Det er jo lidt en pikant sag, kan man sige, men med sådan et let forståeligt sprog, som bare er ret sjov, og så har den sådan et schwung, kan man sige. Sådan,
Det er en charmerende sang. Hvis din far giver dig lov, tager du så med mig i skoven, og din mor, hun siger ja, ja, så bliver der fuglesang foroven. Smut du bare ind og spørg, de vil ikke sige nej, nej, for de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig, for det er mig, der har drømmene med til dig. Og så kører vi afsted ud af byen langs med vandet, og fra far og mor har du ja, ja, så vi kysser lidt blandt andet. Kys mig bare en gang til, og du kan ikke sige nej, nej, for de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig, for det er mig, der har drømmene med til dig. Ja, det er mig, der har drømmene med til dig. Ja, det er. Hvis din far, han giver dig lov, tager du så med mig i skoven, og din mor, hun siger hvor, hvor, så bliver der fuglesang for året. Smut du bare ind og spørg, og de vil ikke sige nej, nej, for de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig, for det er mig, der har drømmene med til dig. Ja, det er mig, der har drømmene med til dig. Ja, det er. Jamen, det starter allerede sådan i slutningen af Gasolin. Altså, Kim Larsen kan ligesom mærke, at nu er tanken er ved at være tom. Men de nåede at lave rigtig mange gode plader, og så i 1979, der gik den bare ikke mere. Der var der ikke mere i den. Hans egne sange presser på og skubber på, og sikkert også hans egne ambitioner om at blive solist. Og til sidst finder de ud af, jamen, det stopper nok her. Og der bliver det hurtigt en drøm for ham at tage til USA. Altså, alt det, han har gjort i Danmark, vil han gerne prøve at gentage i USA. På rockens nationalsprog. Han udgiver så personnummerpladen lige, jeg tror, den udkommer 3 dage, inden han stævner ud. Og han får bravende succes med personnummerpladen også. Man stikker så lidt af til USA for at prøve den her drøm af, og se, om han kan stå på egen ben, om solisten kan være. Hvordan har det virket på dig sådan rent menneskeligt, at du pludselig nu er, du er succesdrengen? Er det et pres? Nej, det er lige meget. Hvordan former jeres hverdag og din hverdag herovre? Jeg står op ved 11-tiden eller sådan noget. Damen giver mig kaffe på sengen, hvis jeg er en sød dreng. Og så, altså, den her periode, der går jeg i studiet, ikke? Men ellers før den tid, der drønede jeg ud til noget, der hedder Tapan. Ud til ham, der har produceret pladen, Joe Delia. Så lavede vi demobånd hver dag i en 3 måneders tid. And this is, you know, this is a studio
You know, I'm still in the same house, and Kim was up here every day for virtually the entire summer of 1980. The studio setup was right here in this corner. We just had a lot of the work was done in this room. Ooh, what a sound, hey. Man møder Joe D'Elia, som bliver hans netop, altså hans musikalske fælle, altså som har nogle af de samme ting, som Kim Larsen altid har let efter, altså en eller anden blodspor. We first met, I think it would have been in 1980, and I was playing sessions in New York City, and was called by Tony Bon Jovi, who owned the Power Station. He had called late at night and asked if I could come in and do a recording session on keyboards. And though I'm a freak from the streets of San Francisco, I don't mind if they play a little bit of the disco. And Kim and I made the connection. I mean, we said, hey, we should get together. And we did that. We did it right here in this house for 3 months. We wrote the stuff, and then we started putting a band together. Okay, do you feel that way? Okay, let's do it, man. Ooh, what a sound, hey, ooh, W-O-W-O-K. We played in the first year. We played quite a few shows, and people came out for the shows. There must have been something in the air that it was good, because we played really to full houses, not big venues, but clubs. We wanted to get a video done, and Paul Morrissey was brought in to direct this video. It was the old Times Square, the toughest red light district anywhere going, you know, and we shot all night long. As we went through the shoot, we, you know, street people kind of started attaching themselves to the crew, more people, and it got very weird, uncomfortable, and probably dangerous as well. Then there was this whole thing with the drugs being done on the video, which probably precluded it ever being used on MTV. So I think there were some things wrong with the video that probably didn't help the cause. Nu den plade der kom, den er på engelsk. Valby engelsk, ja. Men den tror du den har muligheder for sådan en international en chance på det internationale? Aner det. Der er aldrig noget at beskæftige mig med, du, i mine tanker. What he really wanted to do was break in the United States. That's what he wanted to do. I think he was just that different. Han har sin helt egen stil. Han havde ikke den der nu omfavner af den nye kultur. Altså, der var han bare ærke dansk stadigvæk, ikke? He bicycled around New York City, which people in 1980 were not doing. You know, he looked different, he sounded different. And I think these were all positives that he had going, that he wasn't like everybody else. But I think it was a very, very tough sell, and probably too much for the American palate. And I think this was one of the dichotomies with Kim, was on one hand, he very much loved American show business, and he would rave about it. He'd say, the Americans know how to do show business. Showbiz is American. I want that. But on the other hand, I don't think that he wanted to change his way at all.
He wanted this audience to accept him for what it was. Noget af det, som gør en Kim Larsen-sang til en Kim Larsen-sang, det er den der fornemmelse for sprog, altså det danske sprog, og igennem sproget den danske folkesjæl. Og der har han jo på herrens mark derovre på bar bund, og må jo erkende, at han har svært ved at finde ind til den der Kim Larsen-sang, og den der Kim Larsen-skabelon for en sang, ikke? Hans naturlige udtryk, det er ikke hans amerikanerplader, altså de... At the best, så er de okay, men heller ikke ret meget mere end det. Så en dag, så ringer han til mig. Han er hjemme til familien. Om vi ikke lige skulle mødes? Så siger jeg, det kan vi godt. Hvor vil du mødes? På et værtshus herovre ved søerne, nede ved søerne i København. Så siger jeg, okay. Jeg kom derned, og så spørger han mig, efter vi har fået en øl og snakket lidt, så spørger han mig, synes du, jeg skal komme hjem? Så siger jeg, det synes jeg sgu. Ja, goddag. Goddag. Der er så ved. Tak. Det var sjovt. Ja. Hvordan var det at være immigrant i Amerika? Det var meget skægt. Altså, hvad skal man sige? Det var sådan en tur i Tivoli, eller... Man kunne også sige, det svarede til at gå 3 år i gymnasiet, altså... Jo, altså et eller andet lærte man jo, men jeg kan ikke rigtig fortælle, hvad det var, jeg lærte, vel? Dumpede du? Ja, det gjorde jeg. Men jeg fik noget af det alligevel. Han ville gerne lave en film, og havde faktisk skrevet manuskriptet til Midt om natten. Han havde den her idé helt tilbage fra Sofiegården, og han havde arbejdet på den i USA. Så på den måde er det jo frugtbart, de der 3 år i USA. For ham selv var det lidt af en fiasko, men for alle os andre, der blev det jo sådan starten på det der eventyr. Apparat. Ja. 590 A første. Ja. Mine damer og herrer, kære venner. Selvom det er Arnold, der er verdensmester her i aften, så er det altså Susan Himmelblå, der er fødselsdag i dag. 4, 1, 2, 3... Jamen, det er jo sådan en flok skæve eksistenser, der bliver rømmet fra en bygning. Og flytter ud et sted, laver sit eget lille samfund, sådan lidt Christiania-agtigt. Hvad er det? Hvad skal det betyde? Spørg mig ikke. Det er Tusindfryds idé. Da jeg vågnede i morges og kiggede ud af koret, så jeg, at vi var ankommet. Hvad var jeg? Det er smukt. Apparat. Skal vi lige prøve at slutte den? Sådan så vi lige... Ja. 1, 2, 3. Sådan en klassisk Kim Larsen-univers, det der med nogle udstødte, og det er bare sådan en naiv fortælling. Sådan godt og dårligt og moral på sådan barneniveau. Blodbrødre var vi. Vi lovede hinanden en troskab til evig tid. Til evig tid, ja, ja. Selvfølgelig med den film hører der også en plade. Så mit job var sådan set ikke at ødelægge de sange. Og så finde de musikere, der skal til. Som for eksempel Lysdal blev fundet frem med. Jeg stemmer i telefon og siger, hej, det er Poul Bruun. Så fik jeg en klump i halsen, fordi jeg for første tænkte, hvad vil du? Og så kan jeg huske, at det var ham fra fjernsynet jo, altså ham med gasolin. Hvad vil du mig? Og så fortalte han det lige ud, om jeg havde lyst til at komme til en audition, fordi han var ved at producere et nyt album med Kim Larsen. Og så... Jamen, så kom han jo helt i stå, ikke? Altså. Undskyld, jeg skulle lige røre det.
Man bliver bare rørt af det. Fordi det er så banebrydende og så vigtigt for en, ens liv, at hvad kalder det, sådan et life-changing moment, hvor du går rundt der i din egen lille verden, og så ringer der sådan en mand, og så fra den dag af, der forandrer dit liv sig. Så var jeg med. Så var det det. Pladen og filmen er jo sådan et uimodståeligt parløb. Så når man er inde og se filmen, vil man gerne høre musikken og omvendt. Så de ligger sådan og hjælper hinanden op. Altså, Midt om natten sælger jo utrolig 600.000 eksemplarer i Danmark alene, ikke? Og også udgivet i Norge og Sverige. Og filmen bliver set af sådan noget 900.000 mennesker, eller sådan noget helt vanvittigt også. Så de to ting sammen er jo bare, altså derfra er der ligesom ikke rigtig nogen retur. Du kan ikke betale sig at hænge den ene guldplade op, fordi 5 dage senere, så kom der en dobbelt, så du kunne stå med det der søm i flere dage i træk, og så aldrig få hængt den op, fordi det blev ved, det gik helt amok. Så hurtigt gik det med at få dobbelt platin, tredobbelt platin, firedobbelt platin, og dengang skal vi lige huske, der var platin ikke, jeg tror det er 20.000 i dag for en platinplade, dengang var det 100.000 solgt. Spidserne kom, før vi ventede dem midt om natten. Så mig og min baby, vi var på den igen midt om natten. De kølede dasken af vinduerne, så tårerne de trillede i stuerne. Ud af alle dem, jeg har turneret med i mit liv som professionel trommeslager, der er det den eneste turnéhæfte, jeg har gemt. Det er fra Midt om natten-turnéen. Her der er en liste over alle de koncerter, vi spillede. Det var så succesfuldt, så de første 18 dage, de var ude i et stræk. Der var ikke en eneste fridag. De spillede 18 koncerter i træk. Jeg tror ikke, det er sket før eller siden for nogen som helst. De fridage, der var tænkt, at dem lagde man ind, når man var i Odense eller Holstebro. Nej, de blev inddraget og blev gjort til koncerter, fordi folk stod jo i kø langt ned ad gaden for at komme ind for at høre de her fantastiske sange. Der, hvor han rigtig høster frugten, det er, når han står på skinnekanten og har den direkte kontakt med sit publikum. Det er også den der spillemandsfigur igen, altså det her med at komme ud og bare spille for folk og sige hej, jeg hedder Kim, vil I høre en sang? Hele var jo bare i plus og optur og positivt. Alt lykkedes. Det der brede grin, Kim har, det tror jeg sad på ham i måneder i træk i den periode. Der. Det gjorde det. Fantastisk. Ja. Jeg har hørt, at Midt om natten er solgt i 600.000 eksemplarer. Så du må jo være blevet en rig mand af alle de plader, hva'? Aha, nu kommer vi til noget interessant. Ja, det håber jeg da. Ja. Er du blevet en rig mand? Det tror jeg nok, eller det ved jeg godt, ja. Men altså, det er jo en lidt... det er en lidt underlig ting for mig, ikke? Fordi... Jeg har aldrig rigtig gået op i den afdeling. Er penge en underlig ting for dig? Er det det, du siger? Penge, den mængde er en underlig ting for mig. Der bliver det et abstrakt begreb, ikke? Altså, der hvor penge betyder noget for mig, det er især, når jeg ikke har dem, ikke? Sådan er det også med os andre. Ja, det er det, jeg mener. Altså, når jeg lå nede i stærkassen på Christianshavn og prøvede at finde penge til 5 Eiffel, ikke? Der betød penge meget for mig, ikke? Eller når vi skulle samle penge sammen til et brød fra i forgårs nede hos bageren, ikke? Der betyder penge meget, men i det øjeblik, at du har nok til dagen og vejen, der begynder de at blive ligegyldige for mig. Ja,
for det er jo ikke noget med dyre biler og smart tøj. Altså, man kan jo sådan godt sige, du er en skødesløs elegance, ikke? Nej. Ja, det er da ikke forkert, vel? Nej. Det er i hvert fald ikke det, du bruger pengene på. Ejer du overhovedet noget som helst? Ja, jeg har en ejerlejlighed. Sådan en ejer man jo, ikke? Ja. Så har jeg to cykler. Vi elsker jo, når ting kommer ned på jorden, og jeg tror, det er den der danskhed, at Kim, du kan se på en cykel et eller andet sted. Det kan man ikke nogen andre steder i verden, når folk bliver til superstjerner. Det kan være en af grundene til, at han connecter så godt med danskerne. Det er, fordi han minder om en af os. Han kan jo godt mærke, at fremad midt om natten, der bliver han jo et idol, og den der idoldyrkelse ligger ham jo egentlig ikke særlig naturligt. Når vi kom ind på hoteller og kom ind på restauranter dengang, der blev helt stille, fordi der kommer Kim Larsen og følge der. Så er det svært at beholde jordforbindelsen. Jeg tror, han kæmper med sin egen status. Der er en eller anden konflikt mellem den der gammeldags figur, hvor man bare tager gitaren på ryggen og spiller sig lidt vej frem, som man jo egentlig er den gamle drøm, versus idoldyrkelsen, hvor han nærmest ikke kan få lov at gå i fred på gaden. Folk kunne godt være så hæmningsløse, hvis han lige sad og spiste, gik de hen og tog ham i hjernet, og han sad med sin gaffel og forsøgte at få noget mad i munden. Ikke? Der var nogen, der sagde, vi venter lige til han har spist, andre, det er de ligeglade med. Og så kunne Kim jo godt finde på at hæve stemme og sige, hey, jeg sidder altså lige og spiser, ikke? Og så folk, nogen, de, nå ja, det må du også undskylde andre, hvor er han højrød ham, Larsen, ikke? Altså, det må være svært, ikke? Her skal vi byde velkommen til en Danmarks premiere, forklædt som voksen, mine damer og herrer, Kim Larsen og Bellamy! Alle dem, som jeg kendte, var væk. Måske er de taget til strande. Eller også er det bare mig, der er blevet en anden. Blevet en anden. Om aftenen i samme studie, hvor vi om dagen indspillede forklædt som voksen, der om aftenen, på det samme trommesæt, så indspillede jeg så debutalbummet med 1-2. Og så sagde vi 1-2, sagde vi skal på turné, Jan, og jeg har lyst til at være med. Og der tænkte jeg mig om, jeg tænkte, det kunne også være skægt at komme med et sted, hvor man måske kunne få noget indflydelse. For det havde man ikke med Kim Larsen. Det var ham, der bestemte. Så måtte jeg jo prøve, da vi var alene, at sige, du Kim, jeg vil være der. Og så få fremstart med, at jeg vil ikke være med længere. Og så kan jeg huske, vi var ude i TV-byen, det sidste gang, jeg spillede med ham. Vi fulgtes hjem til der, hvor han boede, nede ved Rørhamsgade, i en taxa. Og så steg han ud af bilen, jeg skulle køre videre hjem, ikke? Og der var selvfølgelig ikke noget med det ene eller det andet, og kram og tak for nu og sådan noget. Det kører han jo ikke med. Det var bare sådan, hej hej, og så lukkede han døren. Og så var det det. Så var det forbi, ikke? Mærkelig stemning at sidde med alene på vej hjem i taxaen, at nu tænker jeg, nu kommer jeg ikke til at se Kim Larsen længere. Det er klart, at jo større han bliver, jo mere interesse kommer der også om hans person. Og det kommer også til nogle konflikter. Også med pressen, som jo hele tiden gerne vil spørge hende, jamen, hvad gør du med alle dine penge? På kontoen, det går der meget op i. Ved du hvad, nu skal jeg fortælle dig en ting. Okay. Nu skal jeg fortælle dig en ting. Og ved du hvad, det får du at vide lige nu, ikke? Ja. Fordi hele den der krammermoral, som du står og krammer ud med lige nu, ikke? Den rager mig en papband, du. Fuldstændig, du. Og hvis vi går ned med flade økonomisk, du, så er jeg fuldstændig ligeglad med det, du. Og hvis pengene vælter ind, så er jeg også ligeglad med det, du. Og det har jeg sagt mange gange, nu siger jeg til dig også, du. Der er ikke gået bingo i det foretagende her. Og det gør der heller ikke. Jeg synes, jeg har været meget god til at holde ham fra at gå i krig mod pressen. Fordi den kan man aldrig vinde. De vil altid have sidste ord. Giver dig lov, tager du sammen med mig og de smukke unge mennesker. Der er noget ved den der type sangskrivning, hvor det sådan går rundt i cirkler, hvor det er sådan vers på vers på vers, som jeg synes er utroligt
smuk også som en person, som har en baggrund i singer-songwriting, måske også meget folkemusik, så kunne jeg relatere mig til det. Og så samtidig synes jeg, at teksten er utrolig simpel og så utrolig tung samtidig. Og det er en meget fin balance i musik at finde, synes jeg. Han er ved at være lidt træt af den der status, han har i Danmark, også over for pressen, og hvad han lægger sig mere ud med pressen. Så på en eller anden måde kommer det bare til et opgør. Man kan mærke sådan, at det ulmer der i slutningen af 80'erne og starten af 90'erne. Kim Larsen har lyttet sådan lidt elektronisk tromme og keyboard blobbende op igennem 80'erne. Så nu vil han lige pludselig gerne en lidt mere rocket lyd, og har lyttet til noget Sort Sol, og opsøger producerne af den plade, og siger, sådan her vil jeg gerne lyde. Altså sværte det pæne lidt til, kunne man næsten sige. Ikke? I her om bagved, der gik man op derinde bagved der. Der var opgang, men det ser det sgu ikke ud til. Vi går lige over. Altså, jeg vil jo mene, det var inde der. Ja, det var deroppe. Larsen havde lige overtaget øvelokalet. De gjorde sig umage og malede det og satte det i stand. Altså, det første, Larsen siger til mig overhovedet, det er, gennem hytten, den skal larme. Du skal sørge for. Hele tiden sagde han igen. Du skal sørge for, at den kommer til at larme. Simon Blue, det er den sound, jeg vil have. Der kan jeg huske, at jeg sagde til dem, er I nu ikke sikre på, at I bare skal køre videre med den gode gamle form, der kører så godt for jer? Altså, fordi I har jo, det spiller jeg for jer. I har en stil, I har en måde. Ikke? Altså, jeg vil gerne lave det, I beder om, ikke? Men jeg er nok bare nødt til at sige til jer, det her, I har altså set en façon på det, og publikum er glade. Ja, men det kunne fandme være lige meget, fordi nu skulle der simpelthen markeres, ikke? Altså,
Jeg tror ikke, de første numre, vi gik i gang med, det var Leningrad. Altså, jeg synes det var... Jeg kunne mærke, okay, det kan i hvert fald godt lade sig gøre her. Det begynder at kunne lade sig gøre. Problemet er jo, at når du får de første numre til at fungere, så skal resten af numrene lines op til de punkter, der skal have en helhed. Ikke? Altså, kæden er ikke stærkere end det svageste led. Og det var det, der var arbejdet, fordi der var virkelig så mange af de sange, der ikke passede ind i det. Ikke? Altså, det er bare, når en sang i udgangspunktet måske er mere sådan bare folkemusikagtigt, ikke? Altså, og slet ikke har det der. Altså, jeg mener, der bare var det Lille Lærke, den hedder. Ikke? Lille Lærke, hvis du bliver svært. Så der blev arbejdet. Han er i gang med at lave den her Wisdom is Sexy-plade, som har sådan en sort sol-lyd, i hvert fald meget rocket og meget lidt Kim Larsensk. Og der går rygter om, at der er lidt clash. Altså, han opfører sig ikke, som han plejer, og sangene kommer ikke så nemt til ham, som de plejer. Vi har virkelig forsøgt at holde tæt, fordi at vi vidste, at Ekstrabladet de var overalt omkring og forsøgte at komme ind og finde ud af, hvad der skete. Ekstrabladet beskylder ham for at være mere og mere utilnærmelig. Han er blevet for svær at komme ind på og for arrogant. Og, altså den der lille mand er måske at blive lidt for stor. Og Ekstrabladet er jo sådan den lille mands fortaler. Der måtte ikke gives fri eksemplarer til pressen for pladen. Oh, så var de lige fornærmet, ikke? Og han ville heller ikke give interviews. Så sker der noget meget mærkeligt. Og Ekstrabladet, som jo er blevet formelt adgang, får lige pludselig på lidt luskede manerer, får de fat i 5 ufærdige numre på Wisdom is Sexy-pladen. Og ja, så gik det ikke andet døgn, så lige pludselig så var der over sådan midtersiden på Ekstrabladet en anmeldelse. Og det så indtog jeg bare, at den her den beslagte den plade her. Der er ikke noget at gøre. De anmelder de numre meget, meget hårdt, og leverer samtidig en personlig sviner til Larsen. Det blev kaldt noget rockjazz, og kaldte det værste, og Kim Høgel, den og det. Der vidste jeg godt, nu blev det ondt. Ikke? Altså. Der skal gengældes, ikke? Han vil have hævn over Ekstrabladet, der indrykker så en annonce sammen med Sony Music, hans pladeselskab på det tidspunkt, hvor han går ned på samme niveau, altså en fuldstændig plat annonce, hvor han udstiller nogle personer og også prøver at ramme Ekstrabladet. Og den annonce indrykker han i JP, Berlingske og Politikken. Jeg kan huske en gang, du sagde, hellere en glad amatør end sur professionel. Mange mener, at du er ved at udvikle dig til en sur professionel. Det er da godt ved. Det står der i hvert fald i aviserne, hvis man skal tage det. Ej, de hygger sig for tiden, det må man sige. Ja, gør de ikke det? Jo, de hygger sig. Og så i næste uge, der finder de lytteoffer. Så er det det, du vil, Anselminder? Fordi de kalder det jo en krig. Det er ikke en krig, ikke for mig. Det var krig. Fuldstændig krig, ikke? Altså, de var ude på at rive ham ned. Nu skulle han simpelthen dresseres, ikke? Og lære at spise hånden, ikke? Det var en fiaskoplade. Så det. Det var bare kendt som fiaskoplade. Og jeg røg med i processen. Og røg med ind under bussen, ikke? Altså. Jamen, vær klog, så har man sagt nej. Altså, du kan ikke lave Sigrun Blue på papirsklip, vel? Altså, det kan du ikke. Du kan prøve, men det kommer til at gå galt, ikke? Altså. Det der med at lægge sig ud med folket jo, som det på en eller anden måde er, når man lægger sig ud med pressen på den måde, det mærker han jo så konsekvensen af ved, at der simpelthen ikke kommer folk til koncerterne. På den efterfølgende turné, der må han simpelthen aflyse, jeg tror, op til 30 koncerter og sådan noget. Det er aldrig sket før. Der, hvor han høster belønningen, det er, når han står på scenen og møder sit publikum. Det er den ældste drøm, han overhovedet har. At tage ud og se og spille sig lidt vej frem med sin guitar. Og det der, når publikum svigter, det gør nas. Altså, jeg tror, når man sætter skabet så eftertrykkeligt, som Kim kan og gjorde, altså tegner hele Danmarks billede musikalsk, så er det klart, at så kan man ikke lige skifte genre. Et par år efter den her lidt eksperimenterende rockplade, jamen, så kommer der sådan en Larsen Classic, kunne man næsten sige. Hvem kan sige nej til en engel? Og så er vi tilbage på sporet, kan man sige. Og derfra, der har han været siden. Han har haft lidt svært ved at skrive nogle nye hits.
som alle folk går og synger. Det tror der fanden, når du har lavet 50 af dem, eller hvor meget det er, ikke? Jeg har altid synes måske, at det var en hård stafet at tage. Nej, det er jo vores Mozart, vil jeg sige. Vi skal være glade for, at han er her, der mener. Og det er fedt, han er. Når det gik ham allerbedst, så var det jo alderen værd, der kunne høre noget i det og forstå det og mærke det. Og i dag også, altså børn, der vokser op, og det er jo årtier siden, alligevel bliver de sange jo taget op i forsamlinger i folkeskolen, og så lærer små børn at synge de her Kim Larsen-sange. Børn, som jo ikke har noget forhold til Kim Larsen, og måske endnu har set ham i fjernsyn, eller ved, hvem han er, de synger bare sangen, fordi at den er stærk, og den er en del af vores national sjæl. Det er en skab. Strisserne kom, før vi ventede det. Papirsilhuetter er den fineste slag. Wow, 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 this is my life, and I don't care. Skibet hed Jutlandia, og det kom vidt omkring, for der var krig i Korea. Det er der ikke så mange gamle mænd, der har skrevet sådan en god sang. Det er en rigtig god sang, men altså... Men den er lidt kort. Ja. Jeg synes, den er en lille smule sørgelig. Ja. God og sørgelig. Jeg synes, den handler lidt om et cirkus, der skal til at slutte. Sådan en afslutningssang i et cirkus. Ja. Den kan også handle om noget andet. For eksempel, den kan... Det er sådan lidt på en måde. Men hvis man siger farvel til en eller anden, så kan man jo godt synge, hvis der er nogen, der skal til at væk. Om lidt bliver her stille. Om lidt er det forbi. Fik du set det, du ville? Fik du hørt din melodi? Forladt og alene danser cirkusprinsessen rundt. Går i stå på Celine i et sanseløst sekund. Thank you.